det var har ramt mig egentlig med Kierkegaard, Søren Kierkegaard, at han er ligesom altså på en måde utrolig kendt, altså forfatter eller filosof, men samtidig utrolig ulæst. Det gør jeg faktisk Søren Kierkegaard til en ekstrem modern tænker, også på grund af nogle helt andre ting. Altså han for eksempel indfører det fragmentariske i værket, eller ironien var en meget stærk ting hos Søren Kierkegaard. Og for eksempel det usikkerhed i værket. Man ved aldrig, hvad mener han det? Var han nu skriver, eller mener han ikke det, hvad han skriver? No? Er det nu ironi, eller mener han det faktisk? No? Det interessante med Søren Kierkegaard er også, at de begreber bliver aldrig løst. Han prøver faktisk bare at holde den åben og gøre den til en farlig område igen, i stedet at være en sikker område, hvor man bare ved, hvor det morale er hen, og hvor de amoralske ting er hen. I min tegning, der er den faktisk fremstående med offer, altså det med offer og gerningsmand, hvor jeg ligger jeg faktisk for mig. Altså den største offerbillede i verden for mig, det er Kristus på korset. Og på den ene side, altså det er en uskyldige guldsøn, der bliver faktisk tortureret, uden han har gjort nogen som helst ting. Altså, man kan ikke blive bedre end guldsøn, så han må jo være god. Og på den anden side har jeg så den anden hængning, hvor jeg faktisk ikke åbenbart ikke i Bibelen, altså med Judas, der hænger sig fra en træ. Og så den grundtanke mellem de to ting, altså at først og fremmest ligesom man kendte historier, at den ene kan ikke fungere uden den anden. Altså, så eller som Borges, en argentinsk forfatter, mente jeg egentlig, måske den ægte Jesus er jeg faktisk Judas, fordi han tager den største skyld på sig, hvor Jesus kun tager for eksempel verdens skyld og menneskets skyld på sig. No? Men altså, Judas tager skylden på sig, at faktisk dræber Guds søn. No? Det må være endnu større, no? Så hvem er nu Guds søn? At tegne er ikke at færdiggøre nu en opgave. At tegne er også en måde ligesom at reflektere, og den refleksion den holder jeg aldrig op. Så kan det sagtens være, at for eksempel, at der opstår en hul i den ene figur, fordi jeg var utilfreds med ansigtet. Ja, og så har det men så senere hen bliver den til en meningsdannende element. Ja. Hvis jeg bruger rødt grit, så er der hele tiden for meget blod involveret i det. Med røde grit står jeg for, altså det er netop den grit, jeg bruger, hvor svarm, altså hvor ligesom giver mig majs og associationer til størken blod. Eller. Og så kan jeg godt lide grit, fordi, eller kul, fordi den har det sin skrøbelighed. Den er så tæt på ingenting. Men stadigvæk, du har stadig en spor, du kan sætte en masse spor på hinanden. Altså, alt hvad vi ved er en kæmpe stor usikkerhed. Og der er også Søren Kierkegaard altså med den usikkerhed i forhold til sin guldstanker. At han nærmest mente, at den kun kan eksistere i usikkerheden. Fordi hvis den bliver sikret, så dør den tanke.